AEW Women's Champion, Brittany Knight. Og Brittany Knight er datter af den britiske legende Ricky Knight. I dag skal hun mod Mina. Mina har hun mødt mange gange før, og i dag så har hun titlen på spil. Brittany, you'll be facing Mina. You faced her before. Yes, I have. Today the title is on the line. Yeah. Will you win? Of course I've won. I've been on against her about 5 times, and all 5 times I've probably won anyway. Has she won any titles either? I don't think so. She's going to get her ass kicked. Oh, so it's going to be a great cat fight today, huh? Of course it will. I'm going to rip her hair out, punch her in the face. I'll do anything I can to win. I'm going to win anyway. I don't need anything. That's confidence. Good luck in your match. Thank you. Mina, today you will return. You were injured back in March. Today you have a title match against... Awesome, huh? Yeah. Do you think you'll win? Of course I'll win. I've trained hard to come back strong, and I'm better than ever. Okay, cool. So you faced Brittany Knight many times before. Yeah, I was trained in England and by the Knight family. So she's the daughter of the Knight family, but so I fought her a great deal of times. Did you have any luck against her, or did you? Of course, I won several times. Oh, so you're gonna win again today. Hopefully, yeah. So let's see. Yeah. Good luck with your match. Thank you. Ja, Mr. Pay-Per-View, vi er stadigvæk langt, og mit navn er Michael Madsen. Ved min side, der har jeg, som altid, Mr. Pay-Per-View. det er tid til Women's Action kvindekamp. Det kan vi godt lide at se. Miss Mina udfordrer altså her AEW Ladies Title, Women's Title. Brittany Knight, The Norfolk Doll. Brittany Knight, hun er simpelthen noget af det mest fantastiske, jeg nogensinde har stiftet bekendtskab med. Og nu må vi ikke glemme Mina. Vi har set hende før i en kamp, hvor hun rent faktisk fik smadret sin skulder. Det her det er hendes første kamp tilbage efter en meget alvorlig skulderskade. I kamp mod Blue Nikita, som jo var fantastisk, men hvor det altså, som du sagde, endte med en skade, og hun er altså tilbage. Og det er første gang her, vi ser hende i Langå, det er vi jo glade for at se hende. Det er altid rart at se en wrestler komme tilbage fra så alvorlig en skade. Jeg ved ikke, Brittany Knight her, ikke specielt populær. Brittany Knight, som jo kom ud af virkelig wrestlingfamilie, det må man jo sige, det bøder godt for kvaliteten wrestlingmæssigt i hvert fald. Hun kommer fra WAW i England. Hendes far er en meget berømt old school wrestler, der hedder Ricky Knight. Og hendes mor, lige så kendt kvinde-wrestler, der hedder Saraya Knight. Og du ved, hvad du snakker om. Du er jo, i hvert fald når du står dine folder andre steder, så er du landets ledende autoritet på HWD og kvindewrestling generelt. HWD, det er mit absolutte speciale, og den her kamp, den er indbegrebet af HWD på alle måder. Jeg vil sige, nu er det ikke meget, jeg plejer at sige, du kan lære mig, men du må meget gerne lære mig alt, du ved om HWD. Jeg er villig til at lære. Jeg er altså blanke sider, bare skriv løs. Jeg skal gøre mit bedste, og hvis der er nogen, der kender mig, jeg er så uselvisk, som nogen kan blive. Jeg er ikke bange for at dele. Den lader vi så lige stå et øjeblik. Vi ser noget overlegen, lidt aggressiv stil fra Brittany Knight her. Hun er meget ung, men hun har opnået utrolig meget allerede. På tænk, der er ingen grænser for, hvor langt hun kan nå. Og Miss Mina, som jo er fra Norge, men som også har wrestlet i andre steder i hele Europa. Hun har bosat sig i Tyskland udelukkende for at kunne fremme sin karriere, for let at kunne rejse rundt. Ja. Det man kalder ambitioner. Jeg har længe foreslået, at du skulle flytte væk. Jeg ved ikke, om Tyskland er langt væk nok, men du må endelig gerne gå ud for landets grænser. Gerne permanent. Der er brug for mig i Danmark. Er der det? Det er der. Hvem dikterer det? Det gør alle. Alle? Det lyder som et meget flygtigt begreb. Jeg tror, der er nogen, der vil være utilfredse med det, eller i hvert fald uenige. Det vil alle ikke. Nej. Vi har haft endnu et fantastisk show her i Langå, vi er langt fra færdige, og det er jo det, der gør DPW så fantastisk. Kvinde-wrestling, big man wrestling, light heavyweight action, det er fantastisk. Har bliver satset på alle klasser. Og det vi ser her, det er kvindeklassen, det er absolut topklasse, det vi ser lige nu. Og så oven op over ringen, der hænger bæltet, det er det hele drejer sig om. Det er light heavyweight titlen, det er første gang, der så krones som mester i DPW. Så vi Mina får reverse den her, hvor man skal have en hammerlock. Det lykkes at sætte ud til. Hammerlock på Brittany Knight. Og min side headlock. Og tit så ser vi de her kvindewrestlere, de skal altså kæmpe noget hårdere for at opnå respekt i branchen, fordi der er jo mange, der stadigvæk kan påstå, at det er en mandebranche. Det er det også, fordi der er trods alt flest mænd. Men, men det er moves som dem der gør, at kvinderne også har et sted.
ret til at være her. Fantastisk fra Brittany Knight. Man skal ikke, Suplex, men Mina er direkte rundt side. man skal ikke tage fejl af det behagelige yder, for inden bagved, der ligger en fighters hjerte i dem begge to. Og så vil jeg sige, at tit der skal de altså kæmpe mere for at få respekt, og det gør de jo altså også her. Og vi er mere end glade for at showcase noget af det bedste talent i Europa inden for community wrestling. Miss Mina mod Brittany Knight her i Langå. Det er det mindste noget, jeg vil rose DPW for, det er at tør satse på de unge talenter, tør satse på kvinderne i kvindewrestling her, fordi det er utrolig underholdende, de giver os hver gang. Og så er det jo en titelkamp, SPV. Vi Det er er også en glade for, at vi har jo før set ASW-titlen, en britisk titel, der er blevet forsvaret. Fantastisk fra Miss Mina. Ruller op af Brittany. Lige ned på nakken måske, ruller igennem. Det er jo fantastisk at se, ruller lige ned igen. Nej. Hun udnytter Brittany Knights fleksibilitet imod sig der. Jeg vil sige, hvis det var sket mig, så tror jeg, der var flere vitale dele, der simpelthen var slået fra. Jeg sidder her arm over, det ikke skidt for dig. Ja. Det går være det highlight, jeg går og leder efter. Brittany Knight skal lige have et puster uden for ringen. Så der bliver talt. Hun har altså en tælling til 10 til at komme tilbage i ringen. På trods af sin unge alder, så har hun allerede meget rutine. Og nu vil Brittany Knight altså gerne give hånd med Miss Mina. Det ved jeg ikke helt. Jeg synes ikke, hun har gjort sig fortjent til det. Gør sig fortjent til det. Jeg synes ikke, vi har set noget, hun har lavet, der har indikeret, at hun er en sportsmand. Jamen, Brittany Knight er champion her. Det er Mina, der skal respektere hende. Og ikke sådan, det fungerer. Det er mesteren, der har respekten. Og her ser vi altså, hvorfor hun ikke skal give hånd direkte over. Inside Head lokker ned, ryger Miss Mina altså. Nu på tide, publikum vil vise lidt respekt til mesteren. Ja, hun er meget glad for sig selv, Brittany Knight, det må vi sige. Headbutt. Og hun har en veldyrket mean streak. Det må man sige. Så man har jo ikke nogen fremmed efter Ricky Knight. Han var kendt for at være en brutal herre. Jeg sad med stor spænding og ventede på, hvad der kom efter ordet veldyrket. Hvad venter du på? Det var noget andet mean streak i hvert fald. Jeg vil gerne beklage mine damer her, der sidder og ser på det her på DVD, at jeg har ingen ansvar for, hvad Michael Madsen han går og fyrer af. Hvad kan man kalde sådan nogle ting, når der er børn, der lytter? Jamen, jeg ved det ikke, hvis baby, men jeg ser i hvert fald Brittany Knight, som har taget håret i brug her på Miss Mina for at få overtaget kampen. Ikke helt lovligt. Miss Mina prøver på at tackle hende, det lykkes ikke. Spark i maven på Brittany Knight og ind i et side headlock. Det stoppede Brittany Knight. Og man prøver med en clothesline, men Miss Mina dukker sig. Prøver med en albue, dukker sig igen. Og dropkick sætter Brittany Knight ned. Lige før hun røg ud af ringen. Og hun lukker benet. Men ben på rebet. Smart af Brittany Knight her, hun ikke bruger kræfter på at sparke ud, når hun lige får vippet foden over på rebet. Jeg kan sige meget om de her kvinder, men de har virkelig fat i the fundamentals. Altså de helt basale ting i wrestling, det kan de virkelig på ryggraden. Det er jo en nydelse at se, at de er trænet helt fra bunden. Brittany Knight, hun har fået wrestling ind med modermælken. Scoop slam. Mina, hun har kæmpet hårdt for at træne sig til det. Hun har virkelig fået mange tæsk i de træningslejre, der har været i Norge. Det ved jeg. Jeg har hørt det. Jeg har set det. Hun har virkelig måttet gennemgå meget. Jeg ser vi her bag dommerens ryg. Nej, ureglementeret. Jeg så ingenting. Nej, det gjorde du vel ikke. Men det så godt ud. Ja, det gjorde det. Men du så jo ingenting, sagde du lige. Nej. Nej. Men det var ingenting, jeg så. Nej. Ja, Brittany Knight, der får overtaget igen. Slag til maven på Miss Mina. Og albuer ind i maven. Og slag i maven. En meget metodisk tilgang, hun tager til tingene her, Brittany Knight. Nu skal der være stille, Michael Madsen. Ja, åbenbart. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den, men smertefuld er måske et af de bedste ord, vi kan bruge. Altså, du er jo eksperten her, når det kommer til den kvindelige anatomi, så du må vide, hvor ondt det gør. Og herfra, hvor jeg så det, der var der ekstrem HWD. Ja, nu har vi snakket lidt om replay. Jeg har været imod ideen. I den her kamp, der er jeg nok med dig alligevel. Der kan du godt bruge noget replay en gang imellem. Instant replay. Ja. Slow motion. Ja. Var godt greb om pauseknappen. Så ser vi her, Brittany Knight tager. Hvis vi er ned. Det er en fisk som en suplex nærmest fra toprebet. Nej. Presser hende sammen, folder hende sammen nærmest, tager hendes ben. Er det nok? Men kun to, meget tæt på. Jeg tror, Mina, hun kan sparke ud efter den der. Der er virkelig to kvinder, der virkelig sætter alt på spil. Brittany Knight i sin debut. Titlen er på spil. Miss Mina tilbage efter en skade i hendes store comeback-kamp. Det er som om Mina lige nu kæmper mere på trods end noget andet rent instinkt, fordi hun har virkelig fået mange tæsk. Spørgsmålet er, man ser jo desværre tit, at... her ser vi her neck snap hen over toprebet. Som jeg vil sige, man ser tit wrestlere, der
kommer tilbage for tidligt simpelthen, og så når skaden ikke er helt, og så bliver hun altså hurtigere skadet igen. Jeg håber, at Miss Mina er 100% med den skulder. Jeg håber absolut det samme, fordi jeg vil ikke se nogen wrestler blive skadet, og absolut heller ikke Mina. Efter den alvorlige omgang hovedet sidste gang. Det med Britt Knight banker hovedet, eller får banket hovedet ned i apron af Miss Mina. Ikke helt fair hold her, Miss Mina, fordi Britt Knight, hun er meget behagelig unge dame at se på. Det ved jeg nu ikke. Ja, jo, det er hun der, men altså, det er jo... Det ved du ikke. Jamen, det er jo ikke det, jeg mente. Altså, det der med fair, det er jo med det, jeg kigger efter. Jeg ser jo prøve med Sunset Flip. Det lykkedes. Sunset Flip, Miss Mina. Har vi en ny champ? Det har vi ikke. 2 klap. Prøv med sparken. Hun dukker sig. Miss Mina prøver med et roll-up her på Brittany Knight. Skal vi have en ny højdetrummet? Jeg var lige på god, vi skal have en HCW, ny Ladies Champion. Så jeg prøver med en crucifix. Prøver at få hende ned her. Få hende ned, crucifix. Crucifix, ny champ, nej, ny champ. Hun fik ikke hooket armen, da hun har gjort det, så er jeg sikker på, hun har fået den. Nu tror jeg, vi er lige ved at have den her begge skuldre ned. Det er de ikke lige ved. Vi må gå efter dommeren. Det er ham, der bedst kan se dem. Hård spark fra Brittany Knight. Der er ingen grund til, at hun respekterer publikum heller, når de ikke respekterer hende. Ja, hun er ikke specielt populær i hvert fald, Brittany Knight, det må vi da sige. Det står ikke. Jeg nyder hendes arbejde. Og så har vi prøvet på at løbe Miss Mina op. Miss Mina er kommet ned på benene. Miss Mina ruller igen. Lige ned over en meget alternativ leg drop her. Presser ned. Ny ATW Ladies. Nej. Jeg vil huske en ny champion, Mr. Pay-Per-View. Det var hyper tæt på. 3 titelkampe der i Langå. Vi har jo set internationale titler skifte hånd her i Langå før, så det kan ske. Det kan ske, hvornår det skal være. Spark i ryggen på Brittany Knight. Den går følelse helt herover. Dropkick lige til brystkassen. Noget alternativ pin her, noget alternativ. Den tror jeg vil prøve, når jeg kommer hjem egentlig. Det synes jeg, du skulle gøre. Det bliver lad være med at sende billeder. Altså, det bliver sådan mig selv, men alligevel. Altså, vi har lidt en stalemate her, de er begge to tilbage. Brittany Knight prøver igen med det der håndtryk der. Det har hun prøvet en gang, det lykkes ikke. Og her kan man altså se aggressionen, der stråler ud af Miss Mina. Der bliver givet igen her, Brittany Knight. Det må man sige. Slag og chops ind over ryggen. Presser hende ned. Men kun 2. Brittany Knight overhovedet så meget. Small package. Hun nåede lige at få vippet benet over. Hun har hooket benet omkring halsen. Her Mina. Ind i hjørnet, Brittany Knight. Miss Mina. Hun får flyttet sig her. Brittany Knight prøver igen med et roll-up her. Roll-up her. Hun har begge ben på. Nej, hun har begge ben på ræben. Dommer så det ikke. Nej, siger du. Hun vandt jo. Mine damer og herrer, vinder. Og altså stadig ATW Ladies Champion. Brittany Knight. Hvorfor siger du nej, når hun vinder? Fordi hun er begge ben på ræben, hvis du vil. Nej, Mina er begge skuldre i gulv. Det er det eneste, der tæller. Men forhåbentlig det sidste, vi har set til hverken Brittany Knight eller Miss Mina her i DPW.